vi nået til den 18. Den 18. december. Og hvad har vi lavet? Vi har smidt vores striktøj på gulvet. Jeg sidder og strikker. Og strikker og strikker. På. Men hvor er mit garn? Hunden, hvor er mit garn? Jeg har en hund liggende under stolen. Det var en fin start. Hund, du ligger oven på mit garn. Kom, Rolf. Rolf. Sådan, så fik jeg garn ind. Rolf ligger oven på mit garn. Puha. Fik det pludselig så varmt, ikke? Der åbnet et vindue. Så kan jeg lige få lidt luft ind. Jeg strikker og strikker på den her drivtømmer. Åh, hvad strikker. Og i går strikkede jeg endnu mere, end jeg har strikket her. Jeg var faktisk noget godt stykke deroppe af og pillet op. Og her sidder resterne af det, jeg har pillet op. Jeg er ikke engang nået at strikke færdigt endnu. Jeg lige sidder og snakker med Lisa et par timer, og der skete det, at jeg hernede omkring opdagede, at jeg var kommet til at strikke en type vrangmasker. Det er nemlig, hvad der sker, når jeg falder i søvn hen over striktøjet, så strikker jeg vrangmasker. Det, når jeg sover, kan jeg åbenbart ikke strikke ret, så strikker jeg vrang, og det er egentlig sjovt, men jeg tror, det er, fordi det er nemmere at fange masken i en vrangmasker. Det er åbenbart noget, det gør min hjerne af sig selv, eller mine fingre af sig selv, går over til vrang. Fordi det er mørkebrun garn, så kan jeg ikke se det. Eller så har jeg kan godt se det, men jeg kan ikke se det ret godt. Så jeg havde ikke lagt mærke til det, at jeg var nået sådan et stykke op over det, jeg havde strikket vrang. Nå, men jeg smider de der 20 masker og lader dem falde ned, og der har jeg sådan tilpas lang tråd, så jeg kan tage den over fingeren, så strikke dem pind for pind, så jeg kan vende og dreje. Striktøjet og strik først fra den ene side, og så fra den anden side, de der retmasker, der nu skal strikkes. Men særligt kønt blev det ikke, for ude i siden, der blev det sådan lidt ujævnt, og jeg prøvede at trække maskerne ved siden af det. Det var ikke særlig pænt. Så strikker jeg videre, og to et stykke længere hen, der finder jeg så to masker, hvor jeg har gjort det samme. Dem lader jeg falde ned to og to, dem kan jeg jo ikke strikke, for der er ikke... Så de skal samles op. Og i ret rille strik, der er det en pestilens, vil jeg sige. Ren og skær er det en pestilens. Fordi her har jeg glemt at tage en maske ud. Eller også har jeg taget den ud et forkert sted. Det har jeg ikke, det har jeg gjort rigtigt. Fordi den ene skal jo tages forfra og over, og den anden bagfra og over. Så det er en pestilens at samle masker op i rillestrik, i retstrik. Da jeg så har fået pillet dem op, så finder jeg, at jeg kunne hjælpe et tredje sted. Og da jeg så sidder og får kigget lidt på det, så det er simpelthen ikke pænt nok. Altså, det var så grimt. Så jeg blev enig med mig selv om, at jeg måtte tage konsekvenserne. Jeg havde brugt lang tid på at få samlet alt det der op, altså som i et par timer for at få det rettet til. Så jeg løber pinden ud og piller tilbage. Jamen langt over halvdelen af det her strikke. Virkelig langt tilbage. Det her garn, det er jo sådan noget splitgarn, men sådan skal passe på, at det ikke splitter. Og det er også derfor, jeg strikker på mine sengpinde, fordi de har rundt spids. Jeg tror, jeg har sagt det før. Så jeg skulle samle de der masker op, og det kan man nærmest ikke, uden at garnet splitter, og det løber hurtigt ned i sig selv igen, også, så maskerne falder ned. Så tog det en ny krig. Jeg har udkæmpet mange krige. En ny krig at få samlet de der masker op. Og så tog det en tredje krig og få strikket den første pind, fordi halvdelen af maskerne, de vender jo... Altså, jeg gør det jo, stikker ind i den forfra eller bagfra, alt efter, hvad der er nemmest for mig at komme til, uden at masken falder ned. Så nogle af dem sidder omvendt på pinden, i stedet for at sidde med det forreste ben forrest. Så kan den sidde omvendt på pinden, så har du det forreste ben bagerst. Giver det nogen mening?
Hvis du tager masken af og drejer den en halv omgang på pinden, så kommer man til at sidde sådan. Så strikker du bare i den bagerste. Så det er egentlig ikke, men du skal jo holde øje med det. Og så var der alle dem, som ikke, hvor man ligesom havde fået fat i masken nedenunder, og alle dem, der var splittet, og jeg vil sige, jeg ved godt, der er mange, der vil med det her Isager og Højlandsuld. Jeg er ikke begejstret. Det er jeg altså ikke. Jeg synes, det er så splittende, og lidt irriterende tyndt, og Det er ikke lige mig. Det vil jeg sige. Og jeg har lige siddet sagt, at jeg strikker aldrig af det mere. Det gider jeg simpelthen ikke. Men der er tit, jeg har sagt, det gør jeg aldrig mere, så gør jeg det alligevel, hvis det er lige det, der passer til det projekt, man skal i gang med. Ja, men det er i hvert fald det. Og jeg er endnu ikke nået tilbage. Det når jeg i dag. Jeg når det i dag, inden jeg skal i seng og komme tilbage til, hvor jeg var, inden jeg pillede op. Men det giver jo ikke mange fremskridt i strikkeriet, så sådan skal først bruge 1, 2 og 3 krige på at få rettet fejlmaskerne til, og så bagefter konstatere, at det simpelthen ikke er pænt nok. Og aldrig snart har jeg sat mig til at strikke sammen med Lisa på FaceTime, før jeg opdager, at der er en maske helt nede, som er halv, som jeg ikke har opdaget splittet. Og jeg tror jo faktisk, at der sker det, at når man strikker, og masken splitter, så kan du faktisk ikke se det før. Det løsner sig med tiden, så når man sidder og puller med sit striktøj, så lige pludselig, det sjældent bliver synligt, før jeg er 5-6 rækker forbi. Og så er det sådan, dem man har, der tror jeg, at jeg har lavet en lille fejl med 2 masker sammen. Det er der altså ikke nogen, der kommer til at se, for jeg laver det ikke om. Jeg kan heller ikke rigtig se, det for mørkt faktisk. Og lige nu her, hvor jeg optager, der retter jeg lamperne opad, som ellers peger ned på mig. Så lige nu kan jeg da slet ikke se det. Der bliver ikke lavet mere om her nu. Nu bliver det med alle mine fejl. Jeg tror simpelthen, at de løsner sig fra hinanden. Og så falder den ned, når man er kommet et stykke forbi. Og det er derfor, jeg ikke opdager dem før. For jeg kigger tit efter på de øverste par pinde, om der skulle være en halv. Og det kan jeg ikke se nogen, men så lige pludselig langt nede, så er der en halv. Og det må være, fordi de så ligesom har sådan glædet ned og sidder som en ustrikket halvmaske. Så det er lidt irriterende. Og jeg oplever det rigtig meget med det her garn. Og det kan jeg godt huske, at jeg strikkede Simplicity. Trøjen, som er strikket udelukkende det her højland, så jeg er glad for, at det er, at noget af det andet har været almindelig isager uld, hvad hedder det, tweed og spinny og svinny og svinny tweed. Fordi det gør det nemlig ikke. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Så sad jeg lige og så De Løse Ender podcast i går. Og de er altså gode. Så hvis ikke I har set dem, så skal I altså på YouTube og google og søge efter De Løse Ender strikkepodcast. For de er gode, Merete og Helle, når de slår sig løs på matriklen der hjemme hos dem. Jeg ved faktisk ikke, hvem det er hos, men må ikke, at det er hos Helle, det tænker jeg, det er. Måske har de sagt det, og måske følger jeg ikke, men jeg går bare ud fra, det hos Helle. Den skal I se. Nå, men der siger Merete nemlig, at hun elsker det fjallandgarn at strikke. Hun har strikket en fjallandtrøje, hun havde på, og havde købt garn til en mere, da vi var på Fanø. Så jeg elsker simpelthen det her fjallandgarn, og det vil jeg give en ret i. Hvis jeg skulle sidde og vælge mig et yndlingsgarn lige nu, så tror jeg faktisk, at jeg vil vælge sådan et fjallandsgarn. Det er helt vildt dejligt. Det er jo også noget tyk. Noget, det er jo ikke tyk garn, men det er tykkere. Det er så dejligt at strikke med. Virkelig, virkelig, virkelig. Og så har det nogle smukke farver, sådan lidt
dus i det, faktisk. Det er sådan nedtonet meler, der er meget melering i. Det er et smukt garn, smukt levende garn. Ja, det er, hvad jeg har om strik, så er der ikke mere strik at snakke om. I dag har jeg på mit job fået julegave, og jeg har fået 4 Eva Trio-krydder. Det har jeg selv valgt. Vi har sådan en gaveshop, vi går ind og vælger mellem 5, 6, 7 forskellige ting, og jeg valgte så for, det vil sige, det var faktisk alle, der valgte det, for jeg ville hellere have haft en lampe fra Hey. Havde jeg egentlig bestemt mig, nej, jeg havde faktisk valgt noget og indgivet mit ønske. Så siger jeg til alle, men du ser, vi havde at vælge, men nej, skal vi så ikke have krydderne? Så jeg har faktisk valgt lampen, og det synes han, der var ærgerligt. Han ville da hellere have krydderne, når måske ikke jeg har valgt om, fordi jeg egentlig var det lidt lige meget. Så dem har jeg fået i dag, så jeg har fået min første julegave. Så... Hvad er der så sket mere? Jeg synes, der lige var en enkelt ting mere, der skulle siges. Fordi det bliver altså en kort en i dag. Tænke. Der har jeg da lykkeligt glemt. Og jo, jeg vil gerne undskylde for den underlægningsmusik, som Ulla lavede om til en overlægningsmusik. Jeg forstod ikke en pind, da Britta Thureby, hun skrev, at jeg kæmpede om kap med... et helt hornorkester. For jeg havde været inde og kigge, da jeg redigerede, at der ikke var nogen musik, der spillede ind over. Men hvad der så yderligere skete, for faktisk to steder lå der musikstykker og spillede ind over min tale. Og mine vise ord skal ingen gå glip af, så jeg måtte jo skynde mig at fjerne overlægningsmusikken og så få uploadet igen. Af en eller anden grund, så var det sidste afsnit, som jo egentlig var temmelig langt i forhold til en vlogmas, mine andre indlæg har været, så tog den ingen tid at loade op og uploade. Så det var ikke så slemt at skulle lige fjerne de der to musikstumper, gemme den og så uploade igen. Det er ingen problem i det. Så hvis nogen går ind og kigger nu og ikke aner, Lisa, hun siger, hun har først lige set nu, så hun aner simpelthen ikke, hvad det var, vi talte om. Men der var simpelthen mig omkamp med julemusik, som overdøvede min tale midt i en eller anden fortælling. Ikke at jeg prøvede at se det stykke igen, jeg kunne bare se, at der var musik, der var der ikke skulle være, så jeg fjernede det bare, og så var det det. Så hvad kan man lære af det? Man skal ikke redigere, når man er alt for træt. Men det er jo svært, når det er noget, man gør lige inden man går i seng, så er det svært ikke at være træt. Ja, og julestatus. Jamen, Lisas nisser, de er blevet sat her lige under fjernsynet, lige over for mig, så de sidder og kigger på mig. Det er så skønt. Jeg elsker dem. Og... det er ikke, fordi de ikke må komme ned i stuen, men jeg vil have dem her, hvor jeg sidder mest, og hvor jeg kan holde øje med dem hele, eller se på dem, og de kan se på mig. Vi kan holde hinanden med selskab her. Det er så hyggeligt. Jeg venter. I weekenden bestilte jeg Allans julegave hos et firma, der ville sende til mig. Og jeg var sådan lidt, er det ikke lige lovligt sent at komme afsted med de der skal sendes? Men jeg har fået besked fra firmaet om, at pakken er pakket og leveret til transportfirmaet, som er Bring, lad os kalde dem Bring, vi er jo i Danmark. Bring. De har så lige skrevet til mig i dag, at det er kommet til deres fordelingscentral, og jeg nu kan forvente pakken om 1-3 dage. En dag, det er onsdag. 2 dage er torsdag. 3 dage er fredag, og det er jo først jul på mandag, så der burde være... Jeg ved ikke, om de leverer på... altså, hvis ikke de når det på 3 dage, så er det lidt et problem. Hvis ikke de leverer weekend også, så ved jeg ikke, om de gør her op til jul. Jeg ved jo, at Dag for eksempel,
leverer døgnet rundt 365 dage, men jeg ved ikke, hvordan de andre har det. Jeg har ikke været inde og kigge på det. Men satset på, at det kunne nås, og jeg tror stadig på, at det kan det også, hvis de overholder deres 1-3 dage. Så nu glæder jeg mig til den næste mail bonger ind, eller sms, hvad det nu var, det kan jeg ikke huske. Jeg tror bare, det var en mail, der kom. Bing, du kan nu hente din pakke i Swipbox i Bilka. Der bliver den nemlig leveret. Ja, det er julestatus her i huset. Og vores knit-along, sokke-knit-along på Ravelry, uden farmor-gruppen, kører. Og som jeg husker, det er den 22. vi har deadline. Jeg kan huske forkert. Det er næsten overbevist om, det er. Så selvom man ikke har slået op, så burde det fra den 18. til den 22. være muligt at lave et par sokker, hvis man gerne vil nå at være med. Der er kammerat. Og det var Mofibo, den skal vi jo ikke have startet nu. Vi skulle lige ind og kigge på forumsgå til forums. Det er godt nok som at jeg kan ikke se en pind, se en pind, se en pind. Nita Long Sokker. Dejligt, at I har ville være med. Og jeg har også et bud på en næste Nita Long. Men det kommer der nærmere om nogle dage. Første indlæg, jeg skulle se. 22. december. Deadline den 22. december. Så man har hele den 22. december indtaget mødet, før jeg trækker løjet. Og hvem der vinder. Nidalong, der er mange strømper. Nu fik jeg ikke lige kigget. Der deltager allerede. Men det skulle da være muligt, at man er heldig. Altså, så mange er der jo heller ikke. Så ikke man kan gå ind i projekter. Så mig og mine tykke fingre i det her, det er simpelthen umuligt. Så simpelthen hans dør. Ja, hejsa, Britas. Hejsa, hejsa. Gå til forum, så var det ikke bare det, jeg ville, så fotos. Den kunne jeg heller ikke ramme, så må jeg forstørre det. Jeg er nok ved at være træt. Fotos. Så lige fortælle jer, hvor mange sokker der er med. Og jeg kan se, der er et indlæg nummer 17, og der er et indlæg nummer 18. Restestribe stokker fra, det må jeg da ikke se. Og Ulla D, de er da fine. Jeg har også overvejet, at jeg skal snart i gang med at bruge 18 sokker, der er lagt rent. 17 sokker på det første indlæg, og mit betaler ikke med. 17, ikke 17 personer, men 17 par sokker, der deltager. Nogle har jo været flittige og lavet flere par. Og nogle har været flittige og lavet et, og nogle har været flittige og lavet ingen. Selv har jeg jo strikket 4, men jeg kan jo ikke rigtig deltage i min egen lille leg her, så jeg har været rigtig flittig. Men man kan godt nå det endnu, hvis man kan stribe og strømme på 4 dage. Og det ved jeg, der er mange, der kan. Eller bare nå at gøre nogen færdige, som du allerede er i gang med. Så kan du lige komme med som nummer 19 og 20 og 21 og 22 og noget. Så tror jeg bare, at jeg vil sige tak for i dag, fordi ellers ender det med at blive en kæmpe lang sludder, fordi løbende mund her har det jo lidt svært ved at stoppe igen, når først den er kommet i gang.
så kan den blive ved i timevis og snakke om ingenting. Og det skal vi ikke. Så jeg vil gå i gang med at uploade, og I kan bare lige strikke videre imens. Så kan I lige nå at se mig, inden I skal i seng, og der kan I også strikke videre imens. Og man når selvfølgelig ikke på strømme på de her små vlogmasser. Men undskyld for lyden på den 15. og 16. Den 17. blev til ingenting, fordi jeg skulle lave 15. og 16 om, og i dag har jeg fået et lille pip. Så vi ses igen i morgen, hvor det er onsdag den